hovedidéerne i projektet har været, at vi skulle lave en integreret daginstitution for børn fra 0 til 6 år. Og der skal være plads til børn med specialbehov, og der skal være plads til en dagplejeenhed. Det, der er temaet, det står i dagtilbudsloven, men er temaet i rigtig mange kommuner, det er, at man skal arbejde med inklusion. Og det er jo sådan en lidt fluffy faktor, og det har vi fået konkretiseret ved hjælp af et byggeprogram, fordi det også har betydning for, hvordan man indretter, når man gerne vil arbejde med inklusion. Så det har programmet hjulpet os til at få. Fra at tænke meget traditionelt, om vi skal have en daginstitution, så mange grupper til det og det, og vi skal have de funktioner, så blive udfordret på det der med guld i nabolag. Jamen, behøver vi have den funktion her? Behøver alle rum være opvarmet? Kunne man bruge noget andet? Kunne man tænke en anden kombination? Kunne man tænke børn sammensat på en anden måde? Kunne man tænke personalegrupper sammensat på en anden måde? Og der har brugerne jo virkelig været med ind og sagt ja og nej til de der steder og udfordre sig selv og hinanden på det. Altså modelprogrammet kræver, at man tidligt i forløbet bruger en del ressourcer, og man også tidligt i forløbet, når man har den rolle, jeg har i hvert fald, er indstillet på at diskutere sådan en lille smule abstrakt. Og det kan godt virke som om, at nu bruger man altså rigtig meget tid på det her, men i forhold til hvor vi er nu, hvor at institutionen er ved at blive bygget, så må jeg sige, at efter at vi havde truffet valget, der har vi ikke brugt ret meget tid på det her. Jamen, altså for mig, for min pind, har det faktisk været trygt at vide, at det program, som blev lagt frem, både var gennemdrøftet, men at det også var blevet udfordret. Fordi vi har alle sammen nogle forforståelser om, hvordan verden skal se ud, og vi har nogle ting, som vi har rigtig svært ved som fagfolk at give køb på. Resultatet af projektet må være, at det bliver anderledes for borgerne, når man bruger modelprogrammet. At man får brugerne med en mere synlig fra starten af, frem for at det måske mere er et hus, der bliver bygget af ansatte på rådhuset, så bliver det et hus, der bliver bygget af de ansatte, som også er i daginstitutioner og de andre brugere af huset. Og vi har hele tiden lagt vægt på, at rum skal kunne bruges til mere end én ting. Og den mere end én ting kunne lige så vel være noget uden for institutionen. Vi har jo også omkring et kapitel, der også behandler institutionens relationer til omverdenen, indtænkt et såkaldt orange kalder vi det, men det er et ankomstrum, hvor vi også ville have noget, vi kaldte det gode møde, hvor man kommer godt ind i institutionen, og hvor man får et overblik over institutionen fra start af. Når man bygger så en institution i så stor en kapacitet, som vi skal have i vores med så mange børn, så vil man også måske have tendens til at bygge et fællesrum, hvor man kunne have alle vores børn og alle forældrene i. Men da institutionen ligger så tæt op ad rådhuset, som har en rådhussal, som kan rumme børnene, så er det ikke nødvendigt at bruge kapacitet på institutionsområdet til. Fra at være et rent kvantitativt og teknisk byggeprogram og et projekt, så bliver det også en kvalitativt projekt, forstået på den måde, at det der pædagogiske aspekt får en rigtig høj og en vigtig prioritering. Og det synes jeg jo for min pind er rigtig vigtigt. Så vi får et bredere projekt, som er brugerfunderet fra første spadestik og før det endelig virkelighed. Jeg mener, man får det ud af det, at man får et byggeri, hvor der er en sammenhæng mellem den idé, man har oprindeligt, og så det byggeri, man får i den sidste ende. Man får også skabt et grundlag, hvor entreprenørerne har en mulighed for at byde ind på et idégrundlag, de også kender. Og derved har man faktisk en mulighed for at få skabt et bedre samarbejde med entreprenørerne, end hvis man først skal til at udvikle idéerne efter projektet er ansat. Altså det her har været en kompleks institution, man skulle have til at arbejde, og derfor har det været dobbelt godt. Altså, hvis man bygger en normal institution, at det er jo ikke helt så komplekst. Men jeg tror alligevel, at hvis vi gerne vil være med til at udvikle vores institutioner også fremadrettet, at vi ikke bare kører videre på den måde, som vi altid har gjort, så tror jeg, at det er rigtig vigtigt at få lavet det forarbejde, som modelprogrammet lægger op til. Hvis man tør få et andet byggeri end det, der måske normalvis man vil bygge, og hvis man tør gå ud over grænsen og se, at der er andre måder at bygge på, så bør man faktisk tage modelprogram, fordi det åbner ligesom sindet, fordi vi kan jo alle sammen bygge, som vi plejer at gøre, men det der med at prøve at gøre noget, som man ikke plejer at gøre, kan man godt være lidt nervøs for i starten.